Goddag og velkommen. I dag skal vi ind og interviewe en ganske ægte hobbit. Kom med mig. Kom nu. Ja. Hej Marie. Hvorfor forlod du herret? Har du fortrudt ikke at date Frodo? Hey, kom nu. Har du fortrudt at ikke date Frodo nu, hvor han er blevet så kendt? Ja, meget. Jeg savner ham rigtig meget. Og her har vi så hobbitten. Den danske hobbit. Men hvorfor flyttede du til Danmark? Jeg kan rigtig godt lide Danmark. Men kan du så ikke lide herret? Jo. Kendte du Frodo godt? Ja, vi var ret gode venner. Ville du have beholdt ringen, hvis du havde stjålet den fra Frodo, som du overvejede? Det tror jeg. Ja. Sådan er jeg bare. Tak for interviewet. Det var dejligt. Nu har vi så interviewet en ganske ægte hobbit. Vi har fundet endnu en hobbit. Kom så, Jonas. Hvorfor forlod du herret? Fortryder du at blive dårlige venner med Frodo? Nemmere. Endnu et succesfuldt interview. Hvorfor har du klippet dit slæg af, Kevin? Hvorfor har du også klippet dit hår af? Hvorfor stjal du ikke ringen? Hvorfor slår du dig selv? Hvorfor slår... Hvad kalder man en dårlig joke? En vibe! Hvordan er det at være på Stiv Yder? Har du så små testikler? Og man kan se her, at når han er på Stiv Yder, så er han også meget aggressiv. Nu skal vi ind og se stand-in for Bamse. Der var han. Nej, for helvede. Nå. Og derinde sidder han. Kom med mig. Her har vi så stand-in for Bamse i Bamses julerejse. Hvordan er det at være erstatningen for en meget kendt... Så er det nu, Lars. Så er det nu. Fuck! Hvor irriterende. Vi ser Martin, skal du se Martins nyre? Den tager du ud og viser på kamera nu. Vi skal lige se det videre, Martin. Og det er sket igen. Jeg har fået et tæv, fordi jeg spurgte til jul er der jo mange, der nyder kød fra diverse dyr. Svin, ænder og gæs. Men indvoldene har aldrig været så populære. Vi vil vise lidt, hvad man kan gøre med dem. Lars, hvad skal vi lave i dag? Man kan faktisk koge suppe på de indre organer i et menneske. Og det smager udmærket. Nu skal vi først sprætte ham op. Ja, Og her har vi så endnu et eksempel. Jeg tror altså, at dem fra Ringnes her, de er alle sammen aggressive. Nå, tak for i dag. Kun dvæve. Hyg dig.